Jeg overtog min ejendom i 96. Dengang der var det pløjedyrkning, vi kørte på. Og vi pløjede så ikke efter raps. Og det har jeg spekuleret meget over dengang, om ikke vi skulle uddybe det. Og efterhånden som jeg så fik fat i nogle maskiner, der kunne noget mere med den henseende, så begyndte vi stille og roligt at lade være med at pløje. Men det giver en anden udfordring. Det var sådan set nok den væsentligste årsag til at starte. Og så bliver der ved med at opstå ny viden og nye erfaringer. Og efterhånden som at jorden er opbygget til det, så bliver det sjovere og sjovere, fordi at der kommer liv i jorden, og man begynder at se, at det man gør, det virker. Jeg kører med en 3 meter VM-seater, som jeg har kørt med i, jeg tror det er 6 år. Vi er nået så langt, så vi har skiftet de første skiver på den i hvert fald. Så nogle hektar har vi kørt over. Den er bygget op med dobbeltskiver og bæreruller bagpå, sådan så at hver enkelt såskive bliver båret af sit eget bærehjul. Og det var egentlig først, da jeg fik fat i den, at vi rigtig kom i gang med pløjefedyrkning, fordi at den kan håndtere det i foråret. Med placering af gødning og frø og alle muligheder. Den har mange styrker. Den er god til at skære igennem om foråret, de halmrester, der måtte være, hvis ellers de er tørre og skøre nok. Man får en så urørt overflade, som det næsten kan lade sig gøre, så vi kan bekæmpe visse græsukrudtsproblemer på den måde der. Men den kan ikke så i snittehalm om efteråret. Det kan den ikke skære igennem. Det skal enten nedmuldes først, eller så skal der en aftagsåmaskine på. Jeg tror, hvis man skal have det ideelle til direkte såning, så skal man ikke kun have en type såmaskine, så skal man have en med skiveskær og en havtandsåmaskine. Fordi skiveskærerne, de duer ikke på snittehalm i efteråret. Så det skal man overveje og eventuelt lave et samarbejde med nogle andre landmænd, sådan så man har forskellige såmaskiner og så hjælper hinanden med at såme. Det vil jeg mene, at det er det. Der bruger jeg en havtandsåmaskine, hvis vi sår i halm om efteråret. Og efter raps, der får det en gang med stubhavn, og så bliver det sået direkte med VM. Lige nu så er vi i noget afgrøde, hvor der er temmelig mange afgrøderester. Og der skal vi passe på ikke køre for stærkt, fordi at vi godt har lagt kernerne pænt ned i rillerne. Så der så vi måske lige knap 1,5 hektar i timen. Men når vi kører på havjord eller på pløjjord, så kører vi noget stærkere. Så kan vi godt køre op til en 12-15 km i timen, og så omkring 2 hektar i timen med en 3 meter. Levetiden på sleddelene er forholdsvis lang. Vi kører, jeg vil mene, jeg så omkring 2.500 hektar, da jeg skiftede skiver første gang. Det er selvfølgelig lidt omkostligt, men i forhold til andre skiveskærsåmaskiner, så tror jeg faktisk, det er en billig ende. Jeg håber, at den kan holde i lang tid endnu. Der er mange smørnipper. Den tager lidt tid at smøre. Med indsyn til at skifte skiver og lejer, der bliver man nødt til at opfinde et system til at få skiverne lidt nemmere af. Når først man har det, så går det egentlig rimelig nemt. Med hensyn til ensåning, skal man lige lære systemet at kende. Så går det egentlig fornuftigt. Jeg vil mene, det er sådan med de fleste såmaskiner. Man skal lige lære dem at kende.